Hos Formula har vi en stribe spændende biler til salg altid. Det havde I jo nok regnet ud. I den her video der skal vi fokusere på nogle af dem. Og bilerne de gemmer sig herover i vores Maserati-afdeling. Og det er altså en video om Maserati Ghibli, I er kommet ind i her. Og vi stopper lige videoen for en kort servicemeddelelse. Jeg er ikke bilsælger, og den her video er ikke lavet, fordi jeg tror, du rent faktisk har tænkt dig at købe denne bil. Lad os være helt ærlige. Hvis du vil have en Maserati Ghibli, havde du nok allerede investeret i den. Så det giver heller ingen mening, at jeg viser dig vores nuværende Ghibli-lager, som faktisk er relativt stort. Nej, den her video er lavet, fordi jeg har lyst til at nørde biler med dig. Jeg elsker de biler, der rummer en god bilhistorie, og her er Maserati altid leveringsdygtig. Så kom med og få alle de fun facts, du kan blære dig med over for dine venner. Og når ja, husk lige at subscribe på kanalen. Det er god stil. Maserati Ghibli er langt fra nogen ny model. Faktisk kom den originale Ghibli allerede i 1967, men den var en meget anderledes bil end den Ghibli, vi kender i dag. Originalen var en GT-bil med to døre og en V8-motor med over 300 hestekræfter. Det var altså noget, der skabte stor respekt, når den kom i ydersporet på autostradaen. I 1992 stod anden generation af Ghibli'en så klar, og den kom med et helt nyt og frisk design. Designeren, der stod bag, var Gandini, som har tegnet en perlerække af sportsvogne gennem tiden. Motoren var en helt anden konstruktion end den gamle V8'er. I stedet så satte man på en mindre V6, som var udstyret med biturbo. Det var først i 2013, at tredje og nuværende generation af Ghibli kom på markedet, og den bliver af kendere kaldt for M157. Maserati Ghibli findes i en stribe forskellige varianter, og den mest populære det er altså en V6 benziner. Men hvis du vil have kongen i Ghibli-rækken, så skal du i stedet lede efter et lille trofæuskilt på din Ghibli. Finder du det, så vil du vide, at den her bil i stedet er udstyret med en 3,8 liters V8 motor med biturbo og 580 hestekræfter. Det er den hurtigste sedan i Maseratis modelprogram, og fordi Maserati ikke er underlagt den tyske aftale om, at alle biler skal være elektronisk begrænset til 250 km i timen, så render en Ghibli Trofeo 326 km i timen. Det kan faktisk lade sig gøre at puste din grønne glorie og køre Maserati på en og samme tid. For der er netop kommet en ny variant i Ghibli-familien, som er en mild hybrid. Og hvor den stadigvæk har de gode køreegenskaber og stadigvæk er super hurtig, som en Maserati jo skal være, så er den altså udstyret med et lidt andet kraftværk ude under motorhjelmen. Det er en 4-cylindret motor i stedet for, som har 330 hestekræfter, og det gør den altså noget mere økonomisk. Hvis du undrer dig over, hvor Ghibli-betegnelsen egentlig stammer fra, så er det faktisk betegnelsen for en meget varm vind, der blæser i det nordafrikanske land Libyen. Og faktisk var det slet ikke Maserati, der var de første til at bruge den her betegnelse. For allerede i 1937 blev der lanceret et italiensk kampfly, der hed Caproni 309 Ghibli. Det var altså første gang, den her betegnelse blev brugt, og flyet det blev indsat i 2. verdenskrig. At Maserati Ghibli er en populær vare, er der ingen, der er i tvivl om. Og den påstand bliver underbygget af, at i slutningen af 2019, der rullede Ghibli nummer 100.000 af samlebåndet på fabrikken i Torino. Til sammenligning så blev der blot produceret 1295 eksemplarer af den originale Ghibli. Husk at abonnere på Formula TV, og husk også, at inde på vores YouTube-kanal, der er der massevis af fede bilvideoer, som selvfølgelig er helt gratis. Husk også lige at give os et like inde på sociale medier. Tak fordi I så med. Vi ses.